Kom ind, far. Ja, tak. To sekunder, så er jeg klar. Okay, for ser du også godt ud. Tak skal du have. Du ser da også godt ud. Indtil videre. Nå, men nu skal vi se, om du kan holde inde den her gang, ikke? Det var vist lidt pinligt sidst. Hvad? Jeg var da mega lækker, da jeg lå over i hjørnet i fredag. Jo, helt sikkert. Sådan, nu er jeg klar. Har du husket dine nøgler? Ja, mor. Nu op. Der er ikke så mange mennesker, men det ser hyggeligt ud. Ja, jeg sidder så i barn herovre. Hej. Jeg skal bare have en øl. Ja, og hvad skal du have? Har I nogen Cosmopolitans? Ja, selvfølgelig. Så er det Godt. Det bliver 130 kroner. Ej, bare roligt, jeg betaler. Tak skal du have. Selvfølgelig. Bare hold ret. Tak. Ha' en god aften. Tak lige meget. Lige måde. Tak skal du have. Tak. Jeg skal lige over til, jeg kender, hvis du lige holder den her. Hej. Søde. Hej. Hvem er ham der derovre? Han ser rimelig godt ud. Nå, det er bare min ven Nikolaj. Hvad er han til? Han er til piger. Han gør projekt. Det holder ikke mig tilbage. Der kan ske meget på en aften, ikke? Jamen, vi kan lige gå og sige hej. Det gør vi. Nico. Det her, det er min ven Mark. Hey. Mark, han vil uddanne sig som frisør. Okay. Ja, er du i gang med noget, eller? Ja, så jeg startede i 7-Eleven, så... Men Amalie, kan du ikke fortælle om, hvad du laver? Jo, jeg er i gang med noget. Gud, det skulle da rigtigt. Okay, lige 2 sekunder. I kan bare snakke videre. Okay. Det er sgu da meget for sted, det her. Er du her tit? Nej, jeg bruger næsten al min tid på 7-Eleven, så... Så det første er ikke så meget, eller? Ikke rigtig noget. Nej, okay. Vil du have en drink? Nej, tak. Kom nu, jeg skal nok blive så. Okay, den ikke så. Ja, okay. Bartender, kan vi få 2 shots? Okay, 1, 2, 3, og så bunder vi, okay? 1, 2, 3. Weekends. Ej, det er bare sjovt. Tak for i aftes. Det var så let. Nikolaj! Hey, hey, hallo. Hey, vil du have en drink, eller? Nej, det tror jeg ikke. Kom nu, jeg skal nok blive så. Skal vi ikke danse? Jeg tror, vi skal tage videre nu, fordi at Mads og Kasper, de er vist over parken nu, så... I er lige kommet? Vi skal
skal bare videre, så det var hyggeligt, Mike. Ja, se det. Ja.